Velkommen til. Jeg hedder Trine Majbo Carstensen. Jeg er fysioterapeut, og jeg har arbejdet rigtig mange år på Bispebjerg Hospital. De sidste 15 år, der var mit hovedområde atypisk Parkinson, så jeg har haft mange mennesker med MSA mellem hænderne. Og der har jeg også arbejdet med Anne-Mette Heil og Anders Clausen og alle de andre gode folk. Så nu er jeg, de sidste 5 år har jeg været selvstændig fysioterapeut, og der arbejder jeg også primært med mennesker med neurologiske lidelser i Parkinson-spektrum. Så ja, det som jeg gerne vil fortælle om i dag, det er, hvordan man kan træne, når man har MSA, og hvordan man kan få hjælp, hvis man ikke kan træne selv, og hvorfor er træning egentlig vigtigt? Også hvordan man økonomiserer med sine kræfter, og hvorfor det er vigtigt. Og så er jeg blevet bedt om at give nogle gode råd til, hvordan man kan gå på trapper, og hvordan man kan komme ind og ud af bil, hvis det nu er svært. Jeg vil begynde med at tale om, hvorfor det er vigtigt at træne. Kan det ikke bare være lige meget, når nu hjernecellerne alligevel går til grunde? Nej, det er ikke lige meget. For de er ikke gået til grunde endnu, og der er et liv, der skal leves, inden man skal dø. Og jeg synes jo, at det liv skal leves så godt som overhovedet muligt. Så det her handler om at finde livskvalitet. I arbejdet med mennesker med MSA, så lægger jeg stor vægt på at finde ud af, hvordan den enkelte kan få livskvalitet, og hvad det er for den pågældende. Hvis det er livskvalitet at ligge i sin seng og have det godt der, så må vi tale om, hvad det vil medføre. Og hvis det stadig er det, personen ønsker, så må vi se, hvad vi kan gøre for, at det bliver ved med at være godt at ligge i den seng. Men der er også mange, som gerne vil blive ved med at bevæge sig og gerne vil træne i en eller anden grad. Så det er det, vi skal tale om nu. For at vi skal kunne bevæge os, så skal der ud over et fungerende nervesystem være muskler med styrke i, led, der kan bevæge sig, et hjerte, der pumper tilstrækkeligt med blod rundt i kroppen, lunger, der kan give os tilstrækkeligt med luft, og et fordøjelsessystem, der fungerer, så vi kan få energi. Fra begyndelsen af er det ikke muskler, led, hjerte, lunger osv., der fejler noget. Så det gælder om at vedligeholde deres evner så godt som muligt. Hvis vi sætter os ned i en stol og bliver siddende, fordi det forståeligt nok er svært at have fået en alvorlig diagnose, så vil de her evner efterhånden indskrænke sig, og det vil komme til at ske hurtigere, end det ellers behøvede. Så det gælder om at holde musklerne stærke, ledene bevægelige, og holde konditionen ved lige så godt som muligt, så man ikke mister flere kræfter end højst nødvendigt. Altså om at holde ved lige og forhale forværing. Hvis vi bliver ved med at bevæge os, så holder vi også nervesystemet bedst muligt i gang. Og det er jo nok så vigtigt, når man har en sygdom i nervesystemet. Nervecellerne de er forbundne, og de forbindelser, der bliver brugt tit, bliver styrket. Det vil sige, at det man træner, holder man bedre ved lige rent nerveforbindelsesmæssigt, altså ud over muskler, led og så videre, end det man ikke træner. Et nervesystem, som bliver stimuleret hver dag, holder sig bedst muligt frisk, hvorimod det vil blive sløvt, hvis vi sætter os ned i en stol. Så vil det blive sværere at aktivere musklerne, og det er ærgerligt, for dem var der ellers ikke noget galt med fra begyndelsen af. Det at bevæge sig er desuden med til, at man bliver ved med at kunne mærke sin krop godt. Det at mærke sin krop, mærke sine fødder, mærke sine kræfter i benene, mærke forskellige bevægelser og mærke sin vejrtrækning, det er med til, at man bliver ved med at kunne mærke sig selv. At mærke sin krop hjælper til, at man bedre kan mærke, hvad kroppen har brug for, men også, hvad man i øvrigt har brug for. Mærk, hvad man vil og ikke vil, og mærk sine følelser. Det kan være en kæmpe hjælp i
altså i den proces, som det er at have en fremadskridende sygdom. Det er nemlig, der er ofte forandringer og nye ting, man må forholde sig til, så det kræver konstant stillingtagen og hyppig omstilling. Når man kan mærke sin krop, så kan man bedre følge med i hele den omstilling. Jeg har en her med, hvad der er mål med træning, og det er jo at have livskvalitet og bevægefrihed. Jeg bilder mig ind, at bevægefrihed er en af de ting, der giver livskvalitet. Det er modsat at modvirke og forhale symptomer og vedligeholde bevægefunktioner. Måske endda forbedre nogle af dem, hvis der er nogle af dem, som er gået lidt ned. Og dermed så forhaler vi behovet for hjælpemidler og boligændringer. Så det er nogle af de ting, der er, som det kan give at træne. Og hvordan kan man så træne? Jeg synes, det er vigtigt at finde motionsformer og aktiviteter, som man kan lide. Sådan, så man har lyst til at gøre dem og nyder det, og så man får det gjort. Det er godt at have sig for øje, at man har brug for at røre sig hver dag. Så det at røre sig hver dag, det giver velvære for langt de flestes vedkommende. Så hvis der er noget, man er glad for at gøre, så skal man endelig blive ved med det. Det er nemlig godt at vedligeholde det, man kan. Og det er godt at blive i fællesskaber, som man holder af. Det kan være bordtennisklubben, eller det kan være svømning, dans, yoga, golf, gå tur i skoven eller noget andet. For nogen så kan det være svært at genoptage en motionsform, som man har holdt pause med, som for eksempel svømning eller stavgang. Man skal selvfølgelig endelig prøve, men det kan blive svært at koordinere bevægelserne, så det bliver for vanskeligt at gøre det igen. Så bliv endelig ved med at gøre det, I kan lide, så længe som overhovedet muligt, så I ikke mister det. Hvis det er ved at blive for usikkert at dyrke en motionsform, som man er glad for, så må man se på, om der findes mulighed for en justering, eller måske for et hjælpemiddel. Hvis for eksempel man er glad for at cykle, og det er blevet svært at komme af og på, så kan det hjælpe at få en cykel med lav indstigning. Og hvis balancen er blevet dårlig, så kan det være en idé at få en trehjulet cykel måske. Alt sammen for, at man kan blive ved med at gøre det, som man godt kan lide, det som man plejer. Prøv at se den her cykel for eksempel. Den har 2 hjul foran. Den kan jeg rigtig godt lide. Fordi det, at der er 2 hjul foran, det er smart. Så kan man se, hvad man laver. Og man behøver ikke tænke på noget ekstra om bagved, som man skal holde øje med. Den er rigtig smart. Den er lavet af på designpriser og alt muligt. Den hælder lidt, når man drejer og sådan noget. Den her cykel hedder Victoria til kvinder og Victor til mænd. Og den kan fås med elektricitet og med flere forskellige gear og alt muligt. Så den kan være en god en at se, om det kan være noget, hvis det er blevet svært at cykle. Ja. For nogen så er det et stort skridt at få brug for en rollator for at kunne gå tur. Det kan jeg godt forstå. Men jeg vil faktisk gerne gøre reklame, fordi rollatoren det er et rigtig godt hjælpemiddel. Det kan faktisk være med til, at man vedligeholder sin evne til at gå i længere tid. Og med en rollator, der får man en større understøttelsesflade. Meget større, end når man bare går på sine fødder. Så man føler sig meget mere sikker, så man kan holde balancen bedre. Og når man kan holde balancen bedre, så tør man at gå, og så kan man lide at gå, og man kan nyde at gå. For nogen betyder det, at man, udover at man bliver sikker, at man kan gå både hurtigere og længere. Og det kan komme til at betyde, at man kan føles bedre med andre mennesker. Og man kan i hvert fald holde sin kondition bedre ved lige. Så jeg har virkelig reklame for rollatorer. Jeg synes, det er rigtig godt. Den her, som vi viser her, den har store
bløde hjul, det at de er store og bløde, det gør, at man bedre og lettere kan gå på ujævnt terræn. Og det er der stort set alle vegne, når man går udenfor. Bare fliser og lidt brosten og kantsten op og ned. Det er ujævnt terræn. Så store bløde hjul, det er noget, som jeg altid anbefaler til udendørs. Den her, den hedder Topro Olympos, hvis nogen er interesseret. Men der findes også andre modeller. Men store og bløde hjul, det er altså en god idé. Der er også et sæde på, sådan så man kan holde pause. Det er der vist på de fleste rollatorer nu om dagen. Og det er jo godt, hvis man bliver træt i benene, eller hvis man har bøvl med blodtrykket, så er det godt at kunne sætte sig ned og lige få et hvil og få lidt at drikke. Ja. Hvis nu man har problemer med, at rollatoren løber fra en, så kan man få en slæbebremse, som I kan se her. Den kan skrues strammere eller løsere til, så den bremser mere eller mindre, så den bliver en lille smule træ at gå med, og det gør, at den ikke så let løber fra en. Og det fungerer rigtig godt. De findes i forskellige versioner. Jeg har taget den her med, fordi der kan man se, synes jeg, hvad det er. Der sidder en lille tromle på hjulet, som så kan strammes mere eller mindre. Ja. Så for mange, der er der en lang periode, hvor det fungerer rigtig godt at bruge en rollator. Og så på et tidspunkt, så kan det blive vanskeligere. Og så vil man få brug for en kørestol. Men det er faktisk stadigvæk en god idé at blive ved med at gå. Og det er med til at vedligeholde styrken i ens ben, og det er med til, at man kan rejse og sætte sig og den slags, sådan så man kan blive ved med at selv forflytte sig, rejse sig op, komme ud af sengen, sætte sig på toilettet osv. Så hvis det også er blevet for usikkert at gå, selvom man går med en rollator, så er det godt at have en person med sig som sikkerhed. Ja. Hvis man har MSAC og dermed har fået ataksi og nedsat balance og bredsporet gang, så kan det være svært at få det til at fungere godt med en rollator. Men mange finder en god måde at gå alligevel sammen med deres pårørende. Det kan enten være, at den pårørende går ved siden af, og så tager godt fat, altså giver hånden her, og har hånden rundt om ryggen på den, man hjælper. Eller det kan være, at den pårørende går foran og holder den sygdomsramte i begge hænder, og så går den pårørende baglæns. Så det plejer at kunne fungere rigtig godt. Det er selvfølgelig over korte afstande, men det er stadigvæk godt at blive ved med at gå det, man kan. Det er også rart at gå. Det er at komme op og stå på sine fødder og gå på sine ben. Det er rart. Det er med til at give velvære og med til, at man kan føle sig sådan lidt, som man plejer. Når man går sammen med en med MSA, eller andre, man hjælper med at gå, så er det godt at gå i takt. Det gør det lettere at gå for den sygdomsramte. Ja. Så rykker jeg videre her. Det er også en rigtig god idé at få fysioterapi. Det giver målrettet træning, og det er et vigtigt og godt supplement til de andre motionsformer, som man måske dyrker. Når man har MSA, så er man berettiget til vederlagsfri fysioterapi, og det skal man endelig benytte sig af. I starten så må man gå på hold, og det kan være rigtig hyggeligt at følges med nogen, og senere så er det individuel træning, sådan så man kan få mere hjælp og støtte. Der er også nogen, som er glade for at komme i varmvandsbassin, og det er også en mulighed nogle steder. Desværre ikke alle steder, men nogle steder er det. Og hvad skal man så træne der hos fysioterapeuten? Nogle vigtige ting, det er gang og balance, og rejse og sætte sig. Og rejse og sætte sig, det er så vigtigt. Det er for, at man bliver ved med at kunne komme op, og også sådan, så man ikke dumper ned i stolen, når man sætter sig. Det er med til at holde benene stærke og rejse og sætte sig mange gange om dagen. I må gerne gøre det mange gange om dagen. Det er en rigtig god idé at gøre.
Man skal også træne vendinger under gang. Det kan for nogen blive svært, hvis man har især hvis man har den parkinsonistiske MSA, så kan det blive svært at vende sig. Så det er vigtigt at blive ved med at træne det, og få fysioterapeuten til at hjælpe jer med det. Det er også en god idé at få hjælp til, hvordan man kan komme ind og ud af seng. Fordi nogle af de der ting, der før var automatiske, de er det ikke nødvendigvis længere, og så skal man sådan lære dem igen. Man skal lære en teknik for, at det kan lykkes at komme ind og ud af sengen. For at kunne de her forskellige ting, så må man have en stærk kernemuskulatur og gode kræfter i benene. Og det kan fysioterapeuten hjælpe jer med at holde ved lige rigtig godt. Hun kan også give jer et øvelsesprogram, hvis I gerne vil have det, med de ting, der er vigtigst for jer at træne, sådan så I har lidt, I kan gøre hver dag derhjemme. Derudover så anbefaler jeg, at man laver nakkeøvelser for styrke og bevægelighed, og det er for at blive ved med at kunne holde hovedet godt og kigge sig omkring og følge med i, hvad der sker. Men nogen får problemer med at holde hovedet, så for at forebygge det, så er det en god idé at holde nakken så bevægelig og så stærk som muligt. Hvis man døjer med slemt blodtryksfald, så kan fysioterapeuten hjælpe en med enten at lave siddende eller liggende øvelser, så man alligevel kan få rørt kroppen, selvom man ikke kan gøre det stående og gående. Og så kan man holde sine kræfter nogenlunde ved lige på den måde. I den sene fase, så drejer fysioterapien sig primært om at lindre. Vi vil udover at hjælpe med til at vedligeholde de der basale bevægefunktioner, lindre symptomer fra muskler og led, og vejlede omkring hjælpemidler. Vi kan hjælpe med stående, siddende og liggende øvelser, alt efter hvad man kan, for at få bevæget kroppen igennem. Og øvelserne, de vil være med til at forebygge lungebetændelse og tryksår og forstoppelse. Så det bidrager alt sammen til velværet. Så det er ikke sådan, at man synes, nu kan jeg ikke gå mere, eller nu kan jeg ikke stå mere, så nu kan det være lige meget. Sådan er det ikke. Det er en rigtig god idé at blive ved, for at have det så godt som muligt, mens man lever. Så øvelserne vil være alt efter, hvad der kan lade sig gøre, stående, siddende, liggende. Og det er godt at få bevæget kroppen godt igennem. Det at få rørt sine skuldre er godt for at få affaldsstofferne væk, og for at det ikke skal sætte sig, altså for at holde ledene nogenlunde smidige og bevægelige, sådan så der ikke sætter sig mere smerter og stivhed og sådan en højst nødvendigt. Derudover så kan vi hjælpe med, at man kan ligge og sidde godt, og vi kan også give kropsbehandling og massage. Når kroppen volder meget besvær, så er der mange, der synes, at det er godt at få en eller anden form for behandling. Noget, der er rart for kroppen. En kropslig oplevelse, kan man sige, der ikke er forbundet med besvær og tab. Og det er i sig selv godt at få det. Mange er glade for massage, og massage er ikke ligegyldigt. Massage løsner op i spændt muskulatur, og det bedrer blodgennemstrømningen. Så det er faktisk med til at lindre og med til at give velvære. Og det er ikke bare en ligegyldig passiv behandling. Behandlingen af kroppen hjælper os, jeg siger det igen, til at vi kan mærke os selv, mærke hvad vi vil og ikke vil, og kan forholde os til vores situation. Så betydningen af massage og kropsbehandling, den må ikke undervurderes. Det er god, vigtig fysioterapi. I mine øjne i hvert fald. Ja. Nu vil jeg snakke lidt om det med at økonomisere med kræfterne. For de fleste mennesker med MSA, så er træthed et af symptomerne. Og for nogen, så er det faktisk det mest begrænsende, det største problem.
Man kan egentlig godt udføre alle mulige forskellige bevægelser, men man orker ikke ret meget. Så for at kunne gøre de ting, der er vigtige for en, så må man lære at økonomisere med kræfterne. Og det der er det er en rigtig god idé at tale med sine pårørende og sundhedspersoner om, hvad man prioriterer, og hele tiden have livskvaliteten for øje. Det er det, det handler om i det her med at økonomisere med kræfterne. Så det, jeg synes, man skal fokusere på, det er det, der er nødvendigt for, at man kan klare sit daglige liv, og det, der gør en glad. Det er livskvalitet, ikke også? Så det, der er nødvendigt for, at man kan have et godt liv, og det, der gør en glad. Og så er det i øvrigt vigtigt ikke at blive helt udmattet, sådan så man skal bruge lang tid på at komme sig igen. Fordi det kan man ikke lige så nemt klare, når man er svag i forvejen. Så for nogen, så altså det der med, hvad det er, der gør en glad, det er jo forskelligt fra person til person. For nogen, den skal jeg have slukket, den her, upsi. For nogen, så kan det være at træne, og komme ud og gå en tur, måske endda en tur i skoven. Det kan også være at blive kørt en tur i skoven i sin kørestol. For andre, så kan det være, eller andre dage, så kan det være vigtigere, at man har overskud til at få besøg af familien. Så det kan også være forskelligt fra dag til dag, hvad der er ens ønske. Og det er vigtigt at snakke med sine kære om det. Ja. Så handler det om trappegang. Først og fremmest så vil jeg sige, at det er vigtigt at undgå at falde. Og netop på trapperne, altså hvis man falder på trapperne, så kan man virkelig komme slemt til skade. Så det er virkelig vigtigt, at vi gør alt, hvad vi kan for at gøre det så sikkert som muligt at gå på trapper. Hvis man nu har mistet kræfter i benene, eller ens balance er dårlig, så er der nogle vigtige ting at tænke på. Hvis der er trappetrin op til gadedøren, så er det en god idé med et håndgreb, hvis det bare er et trin, eller et helt gelænder, hvis der er flere trin op. Hvis man nu bruger kørestol, og ikke selv kan gå op ad trapperne, så kan man få kommunen ud og få set på, om det er muligt at få lavet en rampe, sådan så man kan køre kørestolen op ad rampen og ned igen. Og hvis nu gadedøren er meget tung, for eksempel i gamle bygninger, så kan det være muligt at få en elektrisk døråbner. Det er nogle rigtig gode hjælpemidler og vigtige at få. Hvis man så skal op af en hel trappeopgang, eller det kan også være, at man bor i et hus med 2 etager, så kan sikkerheden blive betydeligt bedre, hvis der er gelænder i begge sider. Altså at man kan holde i noget i begge sider. Det gør det meget, meget sikrere. Ofte så har man også en god side og en dårlig side, så hvis man kun kan bruge den ene side, så er det jo vigtigt, at der er gelænder i begge sider. Det kan være en mulighed at få et klapsæde på en repo. Det kan simpelthen slås op ad væggen, så det ikke fylder noget, og man kan så slå det ned, sådan så man kan lige tage sig en pause undervejs og få hvilet benene og måske få en tår vand. Det er både godt, hvis man mangler kræfter, og nogen med det her ortostatiske blodtryksfald, de kan også mærke, at selve det at gå opad faktisk giver yderligere blodtryksfald. Så det er en god idé at få sådan et klapsæde der. I nogle tilfælde, så kan der også etableres en trappelift, og det kan være, at man foretrækker det, hvis det er muligt. Hvis nu man er usikker, selv med alle de her hjælpemidler, så skal man have en med, så når man går på trapper. Det kan være en pårørende, eller det kan være chaufføren, der kommer og henter en, eller det ene eller det andet. Man skal have en med, hvis man er usikker. Det er simpelthen ikke værd at løbe risiko på trapper, fordi konsekvenserne kan være så alvorlige. Ja.
Så er jeg jo også blevet bedt om det med gode råd til at komme ind og ud af en bil. Hvad kan man gøre der? For at komme ind og ud af en bil, så skal man kunne rejse og sætte sig, man skal kunne dreje sig ind på sædet og ud igen, og man skal kunne få benene ind og ud. Og der findes nogle forskellige ting, man kan gøre, og hjælpemidler. Så det er godt at blive ved, jeg siger det igen, og træne det med at rejse og sætte sig, gøre det mange gange om dagen, det er god træning. Så hvis man gerne vil kunne blive ved med at komme ud og køre i bil, så er det en god idé at tænke på det der med at træne og rejse og sætte sig hver eneste dag. Der findes også noget, der hedder en handybar. Nu skal I se her. Det er et lille håndtag, det røde der for oven, som kan sættes i indersiden af døren ned på bilen. Og så har man jo både et håndtag i den ene side og bildøren i den anden side, sådan så man har noget i begge sider, man kan holde i. Det er et rigtig smart hjælpemiddel, og det koster ikke ret meget. Jeg kan ikke huske, om det er 100 eller 200 kroner, noget i den retning. Og man kan få det i seniorshoppen, som I kan finde på internettet. Ja. Så er der også, hvor høj bilen er. Hvis man nu står alligevel og tænker på, at man skal have en anden bil, så er det godt at tage det her med i sine overvejelser. Fordi hvis man skal lavt ned og rejse sig lavt op fra, så bliver det altså sværere, end hvis det er en høj bil. Så det er en mulighed. Det er en god idé at få en høj bil, hvis man har den mulighed. Så er der det med at dreje sig ind på sædet. Hvis det er svært, så er det mest enkle hjælpemiddel, man kan have. Det er sådan en knitreplastikpose her. Man kan lægge den på sædet, og det nedsætter, eller hvad med larme, mens jeg snakker. Det nedsætter gnidningsmodstanden. Så den er smart at bruge. Hvis det nu ikke er tilstrækkeligt, så kan man ansøge kommunen om en drejepude. Det er sådan en rund en, og den skal endelig være lidt blød, sådan så man kan holde ud og sidde på den også. Det duer ikke bare med en hård drejeskive, fordi man skal jo kunne sidde i bilen i et stykke tid. Så det skal være en drejepude, som er polstret ovenpå. Og så findes der også, det er et større hjælpemiddel, et større udgift for kommunen, det er at få et decideret drejesæde. Så jeg har hørt om, at man endda kan få nogle sæder, som kan komme helt ud af bilen, og så man kan sætte sig uden for bilen, og så kan den køres ind i bilen. Ja. Der er også nogen, som simpelthen får en handicapbil med lift. Så det er også en mulighed, hvis man nu er bundet til kørestol. Det med at få benene ind og ud, det er som regel forholdsvis let for hjælperen at hjælpe med, hvis man ikke kan selv. Så det plejer at løse sig. Ja. Good. Jeg kunne godt tænke mig at runde af med 2 områder, som jeg synes er vigtige at have fokus på, når man har MSA. Og det er at forsøge at undgå fald og undgå infektioner. Det er fordi de ting kan sætte en tilbage, og det er jo rigtig ærgerligt. Det gør dels, at man, mens det står på, ikke kan træne lige så godt, men i sig selv sætter det også en tilbage. Så det gælder om at undgå de her ting så vidt muligt. Først vil jeg tale om at falde. Man kan sige, at det måske er okay at få lidt knups, ikke? Pyt med det, fred være med det. Men hvis man kommer til skade, så er det altså noget rigtig møg. Hvis man for eksempel brækker et ben, og man før har kunnet gå, så kan man pludselig i en periode måske ikke gå, og det tager rigtig lang tid at komme sig efter et brækket ben. Og når man ikke kan gå et stykke tid, så mister man kræfter, og de fleste har simpelthen svært ved at komme op på samme funktionsniveau, som de var før. Så forsøg virkelig at undgå at falde. Man risikerer jo at miste sin gangfunktion decideret, så det er jo ret ærgerligt. Så I skal træne
gang og balance og styrke. Det er vigtigt. Sørg for at gøre det med fysioterapeuten. Tal med ergoterapeuten i kommunen om at få et faldforebyggende hjemmebesøg. Hun kan komme hjem og se på, hvad det er, der er svært. Og det er en god idé, hvis I tænker over det inden. Hvor er det, jeg er usikker? Alle de steder, I er usikre, er gode at tænke på og fortælle hende om. For selvom I ikke er faldet alle de der steder, så er det steder, hvor der er risiko for, at I falder. Så skriv en liste over alle de steder, I føler er usikre, og fortæl hende om dem. Og de hjælpemidler, hun så foreslår, dem er det en god idé at tage imod. Det kan jo være, ud over de der håndgreb og gelindre, vi har talt om, så en rollator. Det kan være toiletforhøjer med armlæn, badetaburet, håndgreb på badeværelset osv. Tag imod, hvad hun foreslår. Og hvis hun gerne vil give jer et nødkald, så tag endelig også imod det. Det er rart at vide, at man kan få hjælp, hvis man falder. Og det er faktisk også en kæmpe hjælp for pårørende, hvis I tager imod et nødkald, fordi så kan de gå ud og vide, at I får hjælp, hvis det skulle gå så galt, at I faldt. Ja. Så det er en god idé at tage imod hjælpemidler. Gør det. Infektionerne, det er især blærebetændelse og lungebetændelse. De kan svække en, så man ikke får bevæget sig lige så meget, mens de står på og mister kræfter. Men de kan også i sig selv gøre det, altså at mens man har dem, så vil ens MSA-symptomer ofte blive kraftigere. Så hvis man for eksempel har svært ved at tømme blæren, så bliver det ofte sværere at tømme blæren, hvis man har blærebetændelse. Og hvis man for eksempel har lungebetændelse, så bliver det sværere at få hostet godt igennem, og det bliver sværere at synke godt. Og det kan gøre, at lungebetændelsen kan blive holdt ved lige, blærebetændelsen kan blive holdt ved lige længere tid, end de ellers vil blive. Jeg håber, jeg har sagt det tydeligt. Ja, så når man har blærebetændelse, så er det godt at drikke nok, og forsøge at få tømt blæren. Og sygeplejersken, de ved meget mere om det med blærebetændelse, end jeg egentlig gør. Men jeg vil gerne bidrage med, at det betyder noget, hvordan I sidder. Altså, at når I er på toilettet, at I giver det lidt tid, at I sidder der et stykke tid, og at I vipper med bækkenet, at I, skal lige se, om man kan gøre det her, at I vipper bækkenet fremover og bagover, og sidder lidt i den ene stilling, og sidder lidt i den anden stilling, og det kan være, at I hælder lidt til den ene side, og lidt til den anden side. Og gerne blive der længere tid, end jeg viser nu. Og grunden til, at det er en god idé, det er, at blæren, den er egentlig en trakt, og så urinrøret ned her. Og ofte, så kan den godt blive hældt lidt for meget den ene vej eller den anden vej med alderen. Så der kan være områder nede i bunden, som ikke bliver tømt. Så derfor, hvis I får vippet lidt den vej, og lidt den vej, og lidt frem, og lidt tilbage, så er der bedst mulighed for, at I får tømt blæren. Ja. I forhold til lungebetændelse, så gælder det om at røre sig hver dag. Få bevæget brystkassen. Man kan lave lidt øvelser sådan for at få bevæget brystkassen, holde den smidig, og man kan dreje sig bagud. Det er nogle rare øvelser at gøre under alle omstændigheder. Og man kan også lave den med at krumme og sveje, tage skuldrene frem og tilbage. Det er nogle rigtig gode øvelser at gøre hver dag, for at holde brystkassen smidig. Når man rører sig hver dag og holder sig i gang, så holder man også kræfterne ved lige, og holder også mavemusklerne ved lige. Og det hjælper til at bevare hostekraften, som jo er nok så vigtig, når man skal kunne hoste op, hvis der sætter sig slim. Ja.
Øhm, nu kom jeg til at blande blærebetændelse og lungebetændelse sammen. Nå, men eller også gjorde jeg ikke. Jeg ved det ikke helt. Det går nok. Øhm, ja, i forhold til lungebetændelse, der gælder det også meget om at undgå fejlsynkning. Øhm, for at synke godt, så er det godt at sidde godt. Så vidt muligt sidde med rank holdning og hovedet oppe. Og det kan være nemt nok at sige, hvis ens holdning er sådan her eller sådan her. Men der findes nogle gange hjælpemidler, der kan gøre, at man kan få lidt hjælp til at sidde bedre. Og hvis I kan af jer selv, så gør det endelig. Sid, altså en god sidestilling hjælper til, at vi kan synke godt, så det mindsker fejlsynkning i forhold til at være her. Og så er det vigtigt at følge de gode råd, I får omkring konsistenserne af mad og drikke, og ikke blande konsistenser, fordi jo bedre konsistensen, altså der er nogle konsistenser, der er svære at synke end andre, og hvor man nemmere får det galt i halsen. Og det er jo rigtig ærgerligt, fordi altså det at få mad galt i halsen, det kan give en rigtig slem lungebetændelse. I første omgang så giver det hosteanfald, hvilket er møghamrende ubehageligt, men i værste fald kan det altså give en slem lungebetændelse. Og så er det også et godt råd at give sig god tid til måltiderne. Så hvis man ikke stresser, når man spiser, så synker man bedre stille og roligt. Så ja, det er nogle gode råd, jeg vil give. Jeg vil lige se, hvor langt jeg er kommet. Om jeg har sagt det hele? Det tror jeg faktisk, jeg har. Så min stærke anbefaling, det er, at I gør alt, hvad I kan og orker for at undgå fald og infektioner. Undgå fald og infektioner. Og få den hjælp, der skal til, for at I kan undgå det. Ja. Det var alt, hvad jeg havde valgt at tale om i dag. Og jeg håber, at det har givet mening, og I kan bruge noget af det. Og I kan jo se på det igen og igen. Det kommer på YouTube her bagefter. Og efter den her lille seance, så kommer Anders på, og han vil lede en seance med spørgsmål og svar, så I kan stille spørgsmål, og Anne-Mette og han og jeg, vi vil svare på det så godt vi overhovedet kan. Så det var det. Tak for at I fulgte med. Det var fint at være sammen med jer.